Godmorgen og velkommen til jer alle sammen, der er mødt op her i dag til vores gudstjeneste. Velkommen til dig, Lisbeth, der vil prædike til os. Det er koldt udenfor. Det har været koldt de sidste par dage. Mørke der over os. Men så er det godt at tænke på, at vi nærmer os adventstiden, hvor det forhåbentlig kan fylde vores hjerter med håb og lys og varme. Vi har nogle oplysninger, eller jeg har en del oplysninger. Første er, at nu her efter gudstjenesten, så er der spejder. Og klokken 15, Charlotte, tror jeg vist nok, på et eller andet tidspunkt, når spejderne er færdige, så er der så juletræspyntning. På mandag klokken 18, så er det bibelstudiegruppen, som mødes ude hos Thomas og Stine. Og er der nogen, der ikke kan huske deres adresse, så kan I jo lige spørge dem bagefter. Næste weekend fra fredag til søndag, så er det så den store tur. Julefest hedder det vist nok for spejderne. Og det ved jeg, der er i hvert fald både store og små, der skal op til Himmellandsgården og hygge sig næste weekend. Næste sabbat, så er det også Robert Svendsen, der kommer og er sammen med os her under gudstjenesten. Så er der nogle ting, der sker sådan lidt længere ud i fremtiden. Den 1.12., så næste søndag, er det så husk lige seniorerne. De har julehygge nede i Daggård. Og jeg mener, der står den 24. sidste tilmelding, så hvis ikke I har meldt jer til, så er det vist i morgen. Sabbaten om 2 uger, den 7. så er der nadver, og der er fællesspisning også den dag. Og så lige endnu længere frem, husk på døren, bagsiden af døren set herfra, så er der en tilmelding til julehyggen, som er den 21. december. Og I må gerne skrive jer på. Der er allerede mange, der har skrevet sig på, hvad de tager med, men hvis I ikke har fået det gjort, så skriv jer på. Og husk om eftermiddagen, så synger vi julen ind sammen med Benjamin. Jeg tror, det var det, jeg havde af oplysninger. Michael, har du de der billeder? Det går lidt trægt. Nå, vi kan også bare... Der var jo nogen... Jeg fik en hilsen fra Bjørn her i ugen. Der var jo nogen, der var nede på torvet i sidste sabbat om eftermiddagen og delte et suppe ud. Vi kan også bare vente med det til en anden gang. Michael, vi venter med det. Eller hvad? Nej, det er fint. Glem det. Vi kan tage det til sidst, hvis det er sådan, at så behøver du ikke. Godt. Vi venter med det. Vi skal have optaget en kollekt, som går til menighedens løbende udgifter. Vi bor i dejligt kirke, men der er også nogle udgifter i den forbindelse. Så lad os tage kollekten op til menighedens udgifter, hvis der er 2, der lige har lyst til at hjælpe med det. Ja, lige et øjeblik, det kommer. Lad os bede sammen. Himmelske Far, vi siger dig tak for den herlighed og rigdom, som du omgiver os med. Bevar os fra at lægge noget af det, der er dit gode værk, øde for os selv eller for andre. Gør os til et brugbart redskab i din hånd overalt, hvor der er brug for os. Og Herre, vi takker dig for
at det gode, du har bestemt, ikke kan rokkes. Giv os tryghed i troen på, at din kærlighed er ubøjelig og uovervindelig, og at ingen svigten eller svaghed hos os kan få dig til at opgive os eller slippe os. Vi beder dig velsigne de gaver, der er samlet ind, og åbne vores hjerter og sind her i dag, så vi kan høre din stemme og gå herfra velsignet og med fornyede kræfter. Vi beder i dit navn. Amen. Der er vist klar til nogle billeder, og det er som sagt lige sådan et par stykker fra sidste weekend, sidste sabbat, hvor der blev delt suppe ud, og der blev sunget julesange. Jeg ved ikke, om der var nogen af jer, der kom til at gå forbi der. Men jeg fik at vide, at det havde været en rigtig hyggelig eftermiddag. Og der blev... Jeg ved ikke, om der kom noget suppe tilbage, men der blev i hvert fald delt en helt lidt ud, fik jeg at vide. Den var tom, siger Stine. Så det var jo fint. Så ja, super. Tak for det. Vi skal begynde med at synge den første salme, Et hus at komme til. En af de nyere salmer, der er blevet lavet, den er fra 2010, men lad os stå op og synge den sammen.
vi bliver stående, mens Andres han læser skriftlæsning for os og beder. Og jeg læser fra salme nummer 100. Råb af fryd for Herren, tilbed jeres Gud med glæde. Kom til ham med jublende sang. Forstå, at Herren er Gud. Han skabte os, og vi er hans folk. Vi er den forflok, han passer. Træd ind af tempelporten med takkesang. Gå ind i hans forgård med glæde. Lovpris hans navn, og sig ham tak. For Herren er god, hans nåde var til evig tid. Hans trofasthed fra slægt til slægt. Og nu vil vi bede. Kære Gud, tak for, at vi kan mødes her i dag. Og tak for den her salme, takkesalme, vi har lige læst. Fordi du minder os om alle de gode ting, du giver os. Og jeg beder om, at du kan også minde os om det i vores hverdag, så vi kan huske at sige tak til dig. I Jesu navn. Amen. Har vi nogle børn? Ja. Ved I hvad, så er det jeres tid. Så har Charlotte en lille historie til jer. Nå, det er Lisbeth. Undskyld. Nej, altså. Lisbeth, værsgo. Tak for det. Hvad sker der om natten? Ingenting. Hvorfor sker der ikke noget? Det er fordi man sover, er det rigtigt? Og så har man lukket øjnene, og så oplever man ingenting. Er det rigtigt? Nå, man kunne godt have en drøm. Okay, hvad kunne der ellers ske om natten? Sker der noget, mens vi sover? Der kunne godt komme et lyn til jorden, når man sover. Ja, det kunne da godt. Ja, hvad kunne der ellers ske, mens man sover? Ja. Kunne der gå dyr rundt? Ja, det kunne der da også godt. Hvad kunne der ellers ske? Et stjerneskud? Ja. Der kan også være månen. Kunne den være der? Og stjernerne, de kunne lyse derude? Ja. Og hvad kunne man høre far snorke måske? Eller mor? Eller man selv kan snorke? Så der kan jo måske godt ske lidt mere om natten, end man sådan lige tænker på, ikke? Men nu skal jeg prøve at vise jer noget, som også sker, når det er mørkt, og når det er nat. Og det skal I prøve at se her. Skal vi se her. Jeps. Det her, det er lidt svært at se her, men det her, det er så lige vores hus. Og så kan man ikke se, men det er sådan lige lidt sådan grønt her. Og det er det, jeg gerne vil snakke lidt om i dag. Hvis man nu har en telefon, og man går ud om natten, og nogle gange, hvis man er rigtig heldig, så kan man måske se noget nordlys. Har I prøvet det? Er der nogen, der har prøvet det? André har prøvet det hernede i hvert fald, og han har fået mig til det, og jeg har fået min nabo til det, og nu har vi en app alle sammen, og nu følger vi med, hvornår der er nordlys, og så går vi ud midt på gaden om natten og snakker og hygger os, og prøver med det der kamera og se, om vi kan fange noget. Men her i oktober, der fangede vi det her flotte lys, også det røde og det lidt lille her og sådan noget. Synes ikke, det er flot? Men man kan se det allerbedst. Jeg kan prøve at se, om jeg kan finde nogle flere billeder. André lavede også en film om det, men jeg kunne ikke lige få teknikken til at virke derhjemme. Se, det var nogle af de billeder der. Er det ikke flot? Og hvis man bare ligger og sover, så ser man det jo ikke. Men det fungerer bedst, hvis man har et kamera. Og ved I hvorfor, at man bedst ser det her lys igennem en telefon eller et kamera? Det er fordi, her kan man regulere åbningstiden, hedder det.
Det betyder, at kameraet kan være åbent i lang tid, så kan der komme meget lys ind. Mere end der kan i vores øjne, på en eller anden måde. Jeg kan ikke lige forklare det. Det kan være, at der er nogen, der bedre kan det. Men i hvert fald, så kan man se det meget bedre gennem telefonen. Og så kom jeg til at tænke på, I kan prøve at se her. Hvis vi gerne vil prøve at se Gud, kan vi se Gud? Nej, ja, men nogle gange kan man måske godt se nogle flotte ting i naturen om Gud, ikke? Men vi har fået Bibelen. Og så tænker jeg lidt, at den fortæller jo om alt muligt, om Jesus og om Gud, og her fortæller også noget om nogle larm, og hvad der sker, når man dør. Der sker mange ting i Bibelen, ikke? Men der var nogen engang, der gik sammen med ham. De kunne ikke se det med Jesus. De var også sådan lidt blinde der. Men det, jeg synes, der er så fantastisk, det er, at hvis man gerne vil se Gud, så har han givet os noget, vi skal se igennem. Ligesom hvis man skal se nordlys og se fine farver, så skal man se det igennem telefonen, fordi så er åbningstiden lang. Hvis man vil se rigtig meget mere om Gud, og forstå mere om ham, så skal man se igennem Bibelen. Så ser man rigtig meget om Gud. Og det, der er vigtigt her, det er også åbningstiden. Det er inde i hjertet, hvis man har åbnet i lang tid, så kan man fange rigtig mange farver og rigtig mange ting om Gud, når man læser i Bibelen, og man tager tid til det. Det kan godt ske, at det er sådan lige lidt svært at forstå, men faktisk så kan børn jo også godt læse i Bibelen, eller have en børnebibel at læse i, og komme til at forstå rigtig meget om Gud og om Jesus. Og det er faktisk rigtig vigtigt. Så det var det, jeg lige havde i dag. Det er det der med, at man kan se Gud igennem noget, og han har givet os Bibelen. Og hvis man skal se nordlys, så er det bedst igennem telefonen. Så det var lige det. Skal vi lige holde en bøn sammen med jer? Kære himmelske far, vi takker dig, fordi der er mange børn i kirken i dag. Vi takker dig, fordi du elsker dem alle sammen. Vil du velsigne dem og være dem nær? Og må de også lære alle dine farver og al din kærlighed at kende. Det er min bøn i Jesu navn. Amen. Nu skal I se, jeg har en opgave til jer her. Og det er, at... ja, det er lidt svært med den også. Jeg har nogle billeder, jeg gerne vil, I skal male, hvis I har lyst. Og I kan vælge mellem 2 billeder, og så har jeg noget blankt papir, der kan I lave jeres eget. Og så... Så kan I tage et billede, og så kan I få sådan en her og hygge jer med, hvis I vil det. Og hvis I så laver en rigtig fin tegning til mig, som I kan vise bagefter, så kan I få et par stykker mere. Skal vi gøre det? Og hvis I mangler tusser, så har jeg sådan nogle små bøtter her med tusser, I kan tage med ned, og så dem vil jeg gerne have tilbage igen bagefter. Skal vi sige det? Så får I lige den her. Tak til Lisbeth. Så glæder jeg mig til at se de tegninger bagefter. Vi skal synge den næste salme, og det er nummer 390, Når fred fylder sjælen.
Ja, det er rigtig dejligt at være her sammen med jer i dag. Det er jo faktisk flere år siden, at jeg lige har besøgt jer på den her måde. Vi har været her til nogle andre arrangementer og sådan noget, og det har også været rigtig hyggeligt. Så, men det er dejligt at se jer, så mange kendte ansigter og enkelte nye, men dejligt at se jer. Håber I har det godt og trives. Men nu er i hvert fald sammen i dag omkring Guds ord. Jeg har valgt i dag at tale ud fra en beretning i Bibelen, som sikkert er meget kendt. Men det betyder ikke, at vi ikke kan få et eller andet ud af det. Hvis nu vi har en lang åbningstid i vores hjerte, så er der chance for, at der kan lyse noget ind, og vi kan få et eller andet med herfra. Og se nogle nye farver måske, eller se noget nyt omkring det. Jeg har valgt nogle billeder heroppe bare. Der kommer ikke noget tekst heroppe, men bare nogle billeder. Så teksten, det må være i Bibelen, eller telefonen, eller hvor I nu har det henne. Jeg har lidt spørgsmål til at begynde med her. Har du nogensinde været på et godt hotel med en dårlig hovedpude? Ja, det har jeg også. Og når man har prøvet det nogle gange, så overvejer man, om man skal tage sin egen hovedpude med. Og hvis så man har den med, så er der et eller andet med, at så ligger man godt. Og så kan dynen ligesom være lidt mere... Sådan har jeg det i hvert fald. Så det er vigtigt med hovedpuden. Men i dag så skal vi fokusere lidt på en mand, som jo helt klart måske valgte verdens dårligste hovedpude. Nemlig en sten. Og det skal vi se lidt på i dag. Men vi starter herud i 1. Mose 25, hvor vi møder 2 tvillinger, Esau og Jakob. Og de har et lidt specielt forhold. Den ene, han er jo sådan lidt mere sammen med sin mor, og kan godt lide det, og altså noget husligt noget. Og den anden, han er lidt sammen med faren, og så lidt mere vild, og sådan nogle ting. Og den ene skulle jo så være det første fødte, men det var jo så den anden, der var det, og der var jo rigtig noget svært der. Og familieproblemerne startede jo egentlig også allerede med deres forældre jo, som også havde sådan lidt rod i det, at faren ikke ville kendes ved, at han var gift med sin kone, fordi hun var for smuk. Vi har lige vundet Danmark, vi har lige vundet verdens smukkeste kvinde, er det ikke sådan noget? Så ham her, han havde også problem med, at hans kone var, eller det blev i hvert fald et problem, at Rebekka, hun var så smuk, at han måtte sige, at det var hans søster, og så kom de ud i nogle problemer med det. Men i hvert fald, så fik de jo de her 2 sønner. Og det var lidt problematisk, at han faktisk jo solgte sin første fødselsret for en skål med linser. Og nogen vil sige linser, ikke også? Nogen vil sige, det er rigtig dejligt med linser. Og nogen vil sige, det er knap så interessant med linser. Nogen vil sige, man skal være rigtig sulten, hvis man skal spise linser. Og nogen vil sige alt muligt. Men jeg har tænkt på en dag, to be continued en anden gang, at man kunne måske godt lave en prædiken om mad i Bibelen. Det startede jo ud med mad, hvor der også skete nogle gale ting, så det kan godt gå galt med det mad der. Så det kan man jo altid kigge på en anden gang. Men i hvert fald, så sælger han det vigtigste, han har, nemlig sin første fødselsret, til sin bror Jakob for den her skål linser, eller bliver snydt for den, eller jeg ved ikke rigtig, hvordan det er. Men i hvert fald, de er i krig, de her 2 brødre, efterfølgende. Og man kender mest Jakob måske som bedrageren. Fordi det, der er det mest forfærdelige, det er jo, at han bedrager sin far. Altså en ting er, at man bedrager sin bror, det er heller ikke så godt, eller snyder ham, men han bedrager også sin gamle far, sin gamle, næsten blinde far. Altså, hvor slemt kan det blive, ikke? Han skulle have velsignelsen. Faren var gammel, han ville gerne velsigne sine sønner. Og den ene var sådan en håret fyr med masser af hår, og den anden var sådan en glat. Og så, når han var blind, så kunne han jo så mærke sig frem til, hvem der var der. Og for at han ikke skulle opdage, at det var den forkerte, så tog de noget lammeskin og noget og tog på jo. Sådan, og han tog hans brors festtøj på. Og det var jo moren, der var med ind over det der. De skulle jo prøve at hjælpe Gud på en eller anden måde, for at den rigtige fik velsignelsen.
Det var lidt noget rod, og det endte jo også med at blive noget rod. Men da han kommer ind, og han får velsignelsen af sin far, og han lyver jo til ham, og jamen, er du den, du er? Er du Esau? Og det siger han jo så ja til, men det er han jo så ikke. Han er Jakob. Og efter det, så vil broren jo så stræbe ham efter livet. Og det er her, vi så møder, og der jeg gerne vil have lidt fokus faktisk i dag. Det er her, det sker, når du sover. Det er her, Gud han møder Jakob i en drøm. Det er her, der sker noget ganske særligt for Jakob. Ja, vi skal lige have en indledende ting mere med. Altså, Rebekka, som var moren, og Isak, de havde de her 2 sønner. Og Esau, han giftede sig med mange forskellige kvinder. Og det var de så kede af, de her forældre. Og det var ikke troende kvinder, han valgte. Og det var lidt svært for dem. Og derfor så siger de så også til Jakob, Jakob, nu må du jo så sørge for ikke at gifte dig med ikke-troende kvinder, og du skal gå til din morbrors land, eller der hvor han er, Laban, og der skal du gifte dig med en af hans døtre, sådan så at du kan have troen på Gud. Og så er det jo, at Esau han overhører hans forældres holdning til de her kvinder, han jo har. Og så tænker han, så da. Nu blev det i hvert fald sagt med ord, at de kvinder, han havde valgt, ikke var de bedste. Og til det, så vælger han en af 2 ting, eller 2 af 1 ting. Han gifter sig bare igen. Så tager han da en kone mere. Og den her gang, det står i 1. Mose 28:9, der tager han så en kvinde. Han gik derfor til Ismael, og ved siden af de koner, han havde i forvejen, så tog han så en, der hedder Mahalat, eller sådan noget, til kone. Hun var datter af Abrahams søn Ismael, og en søster til Nebo. Så hun var altså kusine. Han gifter sig med sin kusine. Måske for at få forældrenes anerkendelse. Så han også kan sige, jamen nu har jeg jo også giftet mig med en troende kvinde. Så havde han jo også de andre 3 i forvejen. Så hvor meget det tog ham i den rigtige retning, det kan man jo så måske tænke lidt over. Det melder historien ikke så meget om. Men i hvert fald, så er Jakob jo en bedrager, og han har lavet nogle dårlige ting, men han er dog lydig i forhold til det her med, at han tager i den retning, hans forældre sender ham. Så når de siger, at du skal gå til Labans hus, så er det den retning, han tager. Og han er så på vej. Og der er det så i vers 16, at han er undervejs. Der står jo lidt tidligere i kapitel 27, vers 41, at han stræbte ham efter livet, hans bror. Så han var på flugt fra sin bror. På grund af det her, så han var alene, han var på flugt, han var på vej til et sted, han ikke lige vidste, hvor var, til en familie, han ikke kendte. Og her er det så, da solen er ved at gå ned, så tog han en af stenene og stillede den som hovedgære, og så lagde han sig til at sove der. Og så er det jo, der sker det her fantastisk, at han får en drøm. Det var der jo en af børnene, der siger, det kan jo ske, når man sover, at man får en drøm. Og han fik så en drøm, og den her var nok sendt af Gud. Han så en stige, der stod på jorden og nåede helt op til himlen, og Guds engle gik op og ned ad den. Med et stod Herren foran ham og sagde i vers 13, jeg er Herren, din fader Abrahams Gud og Isaks Gud. Den jord, du ligger på, vil jeg give dig og dine efterkommere. Dine efterkommere skal blive som jordens støv, og du skal brede dig mod vest og øst og nord og syd. I dig og i dit afkom skal alle jordens slægter velsignes. Jeg vil være med dig og bevare dig over alt, hvor du går, og jeg vil føre dig tilbage til det land. Jeg vil ikke svigte dig, men gøre, hvad jeg har lovet dig. Jakob var nok fuldt af skam og skyld, ensomhed og på flugt. Og han får den her drøm af Gud.
Der er ikke nogen andre steder i Bibelen, der står, at der var nogen, der fik sådan en drøm om sådan en himmelstige der går op og ned mellem jorden og himlen. Hvad betyder det, tænkte jeg lidt på, at den stod på jorden? Den støttede sig til jorden, stigen, og så går den op til himlen. Det fortæller i hvert fald noget om Guds nærvær. Gud vil gerne være nær. Der er konstant aktivitet på den her stige. Der står ikke noget om, at de sådan stod stille. De gik sådan op og ned. Og konstant kommunikation mellem jorden og himlen. Og Jakob, han får lov at se det her jo helt fantastisk. Et lille vindue, der åbner sig til, hvad der sker. Hvordan Gud han arbejder. Og Jakob, han synes det her det er helt fantastisk. Han siger i vers 16, der vågnede Jakob, sagde han, Herren er i sandhed på det her sted, og jeg vidste det ikke. Han var taget et eller andet øde sted, et eller andet øde tilfældigt. Der var ikke engang et dårligt hotel med en endnu dårligere hovedpude. Der var nærmest ingenting, og der lægger han sig til at sove forladt, og man kan forestille sig, hvordan han havde det indeni. Hvordan han måtte flygte fra sin elskede mor og far, og var knust over, at han alligevel havde gjort noget forkert. Og jeg ved ikke, nogle gange så kan man jo godt tænke, at man kæmper for noget, man gerne vil have, med nogle midler, man måske ikke helt er rigtige, og så når man får det, så er det ikke så rart at få det alligevel. Det ved jeg ikke, om I kan følge det. Man nogle gange drømmer om at få et eller andet, og så når man så får det, så er det alligevel ikke så rart at have det. Og han har nok drømt om at få den her førstefødselsret, og når nu han havde den, og havde fået velsignelse af sin far, så føltes det ikke som en rigtig velsignelse. Det føltes jo næsten som en forbandelse. Den der velsignelse, som han skulle have, som tilhørte den førstefødte, det var jo den tradition, at han skulle arve mere end det dobbelt så meget som den anden. Men han skulle også tage ansvaret som lederen i familien, både åndeligt og sådan have lederrollen i familien. Og nu lå han her øde et eller andet sted, på vej et eller andet sted, og tænkte, hvordan kan det her blive vendt til en velsignelse? Det føles ikke sådan. Og den der stige, der står på den her jord, som han selv ligger på, som det her land, som han står, den jord, du ligger på, vil jeg give dig og dine efterkommere. Den jord har stigen stået på i drømmen. Det er jo lidt særligt. Og så oplever han det her, som om, at han kan se himlen åbne. Gud er på det her sted, og jeg vidste det ikke. Der er også andre steder i Bibelen, hvor at Gud kommer i en busk, eller Gud kommer i noget andet. Men her viste han sig i en stige. Det symboliserer, at Gud han er til stede og engageret i vores liv. Og at englene arbejder. Vi kan også stille os selv det spørgsmål, tror vi på det? Eller er det bare en god historie? Tror vi på, at der er engle? Tror vi på, at der er engle, der arbejder som Guds sendebud op og ned? Tror vi på det? Gud han åbenbarede sig for ham. Og så da han vågnede, så sagde han så gik Gud så i samtale med ham i vers 16. Da Jakob vågnede, sagde han, Herren er i sandhed på det her sted. Og han blev grebet af kæmpe glæde. Og det står der ikke. Der står, at han blev grebet af frygt. Og sagde, hvor er dette sted frygtindgydende. Skulle man ikke tro, det var dejligt at møde Gud og se det her. Men han reagerer med, at han synes på en eller anden måde, det er lidt frygtindgydende og lidt forfærdeligt. Det er jo selve himlens hus. Det er himlens port. Sådan føler han det. Han har lige fået lov at kigge ind i himlens port. Om morgenen tog Jakob så den sten, han havde stillet som hovedgærer, rejste den som stenstøtte og hældte olie over den, og han gav stedet navnet Betel. Jakob han giver det her sted navnet Betel. Vi sang en sang, jeg tror det var til sabbatskolen. Der var der en linje, hvor der også stod med Betel i. Og der tænkte jeg, vide om vi tænker på den historie her,
når vi synger den sang. Men han gav det navnet Betel, og Betel det er noget med en sammenhæng mellem, hvis man tager ordet, et sammenhæng mellem Gud og hus. Så det bliver til Guds hus. Og Betel får jo det her sted, som han navngiver, får en vigtig betydning i flere steder i Bibelen. Jakob han vender i kapitel 35 i Bibelen, i 1. Mose vender han tilbage til Betel. Abraham var ved Betel. Betel blev et religiøst center ifølge dommerbogen, og i forbindelse med kong Jeroboam, så var Betel også et vigtigt sted. Og både Hoseas og Amos i Bibelen nævner Betel i deres profetiske skrifter. Så man kan sige, at det her sted, hvor den her drøm fandt sted, hvor han satte olie på den her sten, det blev et vigtigt sted at vende tilbage til. Fordi det var her, Gud havde mødt den her mand på en ganske særlig måde. Hvor Gud han havde vist sit nærvær til en mand, som måske ikke fortjente det. Han havde da ikke lige gjort en masse gode gerninger, inden han kom derhen. Eller hjulpet nogen, eller givet suppe ud nede i gaden, eller et eller andet. Han havde gjort alt det forkerte, ikke? Men det her blev et vendepunkt i Jakobs liv. Det blev den her frygt, som han følte. Det her, han havde nok også frygt, inden han kom. Han var jo flygtet. Hvis man flygter, så har man frygt. Og den her frygt, den bliver vendt til noget andet for ham. Og jeg synes, det er fantastisk. Vi prøver at læse videre historien. Så tog han den her sten, og så gav han navnet Betel. Tidligere hed det Lux. Så aflagde Jakob et løfte. Hvis Gud er med mig og bevarer mig på den her rejse, og giver mig fødder og klæder, og hvis jeg vender tilbage til min fars hus i god behold, så skal Herren være min Gud. Stenen her, som jeg har rejst som stenstøtte, skal være Guds hus, og alt, hvad du giver mig, vil jeg give 10 af. Det blev et vendepunkt for Jakob. Her står der, at han går lidt i dialog med Gud, og siger, hvis du gør det her, så gør jeg det her. Det gør man måske mere i starten af sin tro. Det gør han i hvert fald i starten. Hvis man læser lidt senere i hans liv, hvor han kæmper med englen og de der ting, så siger han ikke noget hvis, så er han bare helt sikker på, at Gud er hans Gud. Men lige her i starten, hvor han er rejst hjemmefra, kan man jo godt sige, alle der rejser hjemmefra, de skal jo ligesom finde deres ben at stå på. Skal Gud være min Gud, ligesom mine forældres Gud? Hvordan er det for mig? Og det kan man sige, den her lille rejse, eller store rejse, skulle jo også Jakob på. Og han skulle også finde ud af. Og så sagde han, hvis du er med mig, Gud, her er jeg alene, jeg er ødelagt, jeg er knækket, jeg har gjort det forkerte, jeg er smadret indeni, jeg har skam, og jeg har skyld, og jeg har alt det her forkerte. Hvis du lover, at du vil gå med mig ind i det fremmede, helt ned i faktisk klæder og føde, så han havde nok ikke så meget. Og hvis du lover, at jeg en dag skal komme tilbage til min fars hus, så skal du være min Gud. Og det var jo fantastisk og egentlig at se, det er også et studie for sig, måske det der med Jakobs tro, hvordan den udvikler sig. Og så siger han så, det skal være dit hus, og det du giver mig, vil jeg give 10 af. Det var så første gang, kan man sige, at Bibelen direkte nævner 10. Og det var ikke noget ud af en lov eller en befaling. Det var noget, der kom ud af kærlighed. Ud af en personlig pagt, han lavede med Gud. Når du velsigner mig med så meget, hvad du giver mig, det vil jeg give tilbage til dig, en 10. af. Så det kom fra et godt sted i hans hjerte. Et udtryk for taknemmelighed og en anerkendelse af, at alt, hvad Gud har givet os, det tilhører ham. Og så laver han den her aftale eller pagt med Gud, kan man sige. Så Jakob, han er på en fantastisk rejse. Og vi stopper den her, kan man sige, i der, hvor vi lige går hen i dag. Jakob, han får vendt sin frygt til tro. Jakob, han får et ganske særligt møde med Gud.
Han får lov at vende tilbage senere, hvis vi kender jo historien. Der sker meget med ham undervejs. Han bliver også selv bedraget. Han får lov at opleve nogle ting, som måske ikke er så behagelige heller. Men kan man sige, at vi måske også kan nogle gange kigge efter Guds nærvær? Kan vi sige, at man skal ikke gøre sig fortjent til Guds nærvær? Det er det her jo et bevis på, ikke? Gud kan godt komme og være nær ved os, selvom vi er langt fra perfekte. Det synes jeg er en god ting at tage med herfra. Gud, han kender os, han ved, hvor vi er, selvom vi er ude i ingenting. Det er også et pointe. Gud, han ved lige præcis, hvor vi er, og han kender os, og han kender vores rejse. Og Gud, han kom, og han sagde ikke til ham, nogle gange skal man også læse ind i historien, det der ikke bliver sagt. Han kom virkelig ikke til Jakob og sagde, du er hans god fyr, men du gør en masse skidt ting. Du er godt nok træls. Se, nu har du ødelagt min plan. Min plan var ikke det her. Jeg havde en anden plan. Og det kender vi jo så ikke helt, hvad planen var, hvis Gud skulle have løst det på en anden måde, vel? Men Gud havde sikkert en anden plan. Han fordømmer ham ikke. Han kommer og møder ham der, hvor han er. Det synes jeg er meget stærkt. Jeg tænker, at vi godt kan drage nogle paralleller til os. At sådan kan det også være for os. At Gud også kan møde os, hvor vi er. Om vi er ramte, om vi føler os alene, om vi også føler, at vi har jogget i spinaten, om vi har gjort nogle dårlige ting, så kan vi godt hente inspiration fra den her historie med Jakob. Det er i virkeligheden et billede på Guds uendelige nåde, og hvor kærlig Gud er, og hvor meget han gerne vil arbejde. Det der med, at han viste ham et glimt af himlen. Der står i Patriarker og Profeter, en rigtig god bog. Lad os ikke tro, vi er alene i verden. Gud arbejder på vores vegne, ofte på måder, vi ikke kan se. Han sender sine engle for at beskytte os og lede os. Som Jakob bør vi være opmærksom på disse åndelige realiteter og takke Gud for hans usynlige nærvær. En god måde at sige det på. Der var en mand. Der var en nat. Der var en pude, som var dårlig. Der var en stige, og der var et kæmpe løfte. En mand, der blev forvandlet den her nat. Det sker, når du sover. Det gjorde det i hvert fald for Jakob. Han vågnede op, og der skete nogle ting med ham den dag. Han var ikke længere den samme. Han fik et personligt møde med Jesus, med Gud. Og han lavede en aftale med ham. Den dag, på det her sted, voksede Jakob. Måske fra at være et søn og et barn til at blive en mand. Til at blive en troende mand. Til at stå for sin egen erfaring med Gud. Vi har alle sammen brug for at have vores egen erfaring med Gud. Vi kan godt høre på hinandens. Det er også rigtig godt. Men vi har brug for alle sammen at have vores egen erfaring med Gud. Og jeg synes, den her historie er fantastisk. Og på mange planer. Fordi den fortæller, hvordan Gud arbejder i himlen, mellem himmel og jord. Hvordan han arbejder med mennesker, hvordan han arbejder med os. Så jeg håber, at vi på en eller anden måde kan hente noget inspiration fra det, til det liv, vi lever. Og at Gud vi kan føle og mærke gennem Jakobs historie, at han altid vil være der for os. Og at vi skal åbne, så får vi farverne, som han gerne vil give os. Skal vi holde en bøn sammen? Kære Gud, vor himmelske far, jeg vil gerne have lov at sige dig tak for den her beretning om Jakob, om Esau, om hans forældre. Det var langt fra perfekt. Og kære Gud, vi lever heller ikke i en perfekt verden. Og vores liv er heller ikke perfekte.
Men vi takker dig, fordi du arbejder alligevel. Vi takker dig, fordi at der er mere mellem himmel og jord. Vi takker dig for engle, der arbejder. Vi takker dig, fordi at du gerne vil os, uanset hvor vi er. Om vi så skulle være lige så alene og øde og forfulgt og fyldt af skam og have svære følelser som Jakob, så ved vi, at du vil være med os. Kære Gud, må vi også få vores Betel, det sted, hvor vi møder dig. Og må vi gå tilbage til det igen og igen. Må du holde os faste i troen på dig, til du kommer. Og hjælp os at forstå, at det kommer ikke af, hvad vi fortjener, men af, hvad du giver. Og kære Gud, vi lægger os alle sammen i dine hænder. Os, der er herinde i kirken. Os, der plejer at komme her i kirken. Dem, der lytter med over nettet, vil du også velsigne dem. Vil du være med vores familie og vores kære. Og kære Gud, vi lægger bare alle i dine almægtige og stærke hænder. Det er min bøn i Jesu navn. Amen. Tak, Lisbeth, for dit budskab til os her i dag, og må det være til velsignelse for os enhver, også i ugen, der kommer. Det er menneskesynden, som kalder. Rejs dig. Jeg ved, hvem du er. Enten du står eller falder, har jeg dig inderligt kær. Dagene går og kommer. Jeg har velsignet dig her. Menneske, menneske, menneske. Rejs dig og kom, som du er. Lad os sammen rejse os op og så synge afslutningssangen. Det er nummer 375. Der er nogen, der kalder ved fjorden. Lad os modtage Herrens velsignelse. Herren velsigne dig og bevare dig.
Herren lader sit ansigt lyse over dig og være dig nådig. Herren løfte sit ansigt mod dig og give dig fred.